Aarhus er rammen omkring Danish Fight Night jubilæumsstævne i Sears Park. Vi var med til Vejning. Her fik vi en snak med den 83-årige boksepromoter Mogens Palle, som gennem mere end 50 år har skabt tre verdensmestre. Mogens Palle er begejstret for Aarhus-bokserne, specielt Lolenka Mock fra Champs Camp. Hvis Lolenka Mock vinder den her kamp, ja. Står der så en VM-kamp klar på listen til ham? Det kan jeg ikke love. Det kan jeg ikke love. Det afhænger af, for det første, hvordan han vinder. Det er en kanon modstander, han skal møde, så det kan godt være, at englænderne de har en 2-3 verdensmestre i den vægtklasse. Så det kan jo godt være, at de falder interesse for ham, hvis han går hen og vinder en overbevisende sejr over ham, for det er en af Englands bedste super mellemvægtere. Så det vil sige, at det er også måden, han vinder på. Det er ikke bare det at vinde. Nej. Hvis han slæber sådan en knepen, så er det ikke sikkert. Men altså, det er jo stadigvæk en fremragende præstation, hvis han kan vinde over ham der. Det må jeg tilstå. Han er ikke favorit. Han er ikke favorit? Nej, det er han ikke. Hvis han taber, hvordan ser du så Lolenka Mock? Altså, nu har han jo vundet mange kampe, ikke også? Er det så slut, eller hvad? Altså, jeg må tilstå, at jeg stiller spørgsmålet på annoncen, for eksempel, ikke? Kan et verdensklasse opgør, kan det være en vind- eller forsvindkamp? Og det er sådan set det, som jeg anser, altså vind og forsvind, ikke? Det betyder ikke, at han behøver at forsvinde helt fra boksningen, men i forbindelse med en VM-kamp, så er det forsvind, hvis han taber. Jeg er meget spændt på at se kampen, ikke? Det er jo en kanonkamp, ikke? Så jeg må jo indrømme, at det er jo sådan en, hvor man får sved i håndfladen, ikke? Og det skal ikke være nogen hemmelighed, men man må også være realist og se, ikke? Nu har han har vundet sine sidste 8-9 kampe over gode modstandere, ikke? Så han fortjener den her chance. Og han er nødt til at tage en chance mod en så god modstander som ham der, hvis han skal have en jordisk chance for at få en VM-kamp. Og hvis han taber den, så taber han det hele på gulvet. Mogens Palle, du er lidt af en legende inden for boksning. Og du bliver ved. Og du bliver ved. Og du ser stadigvæk ung ud. Hvad er det, der holder gang i den her interesse for boksning fra din side? Jamen, jeg fandt jo mig selv siddende foran, du ved, når man bliver pensionist, ikke, så, du ved, hvad fanden skal man så lave, du ved, så ser man, at øjnene bliver helt firkantede af at se på fjernsynet og sådan noget, ikke, og så fandt jeg målene op og tænkte, det går sgu ikke det her, ikke, og man sidder og syner hen. Så jeg må op på hesten igen og tage mig noget. Ikke? Jeg troede jo, jeg havde en aftale med blandt andet med TV2 om, at vi skulle finde den nye Mikkel Kessler eller aftagerne efter ham og sådan noget. Ikke? Og der følte jeg, at de har svigtet mig totalt. Ikke? Så jeg kørte videre på alene, du, som simpelthen fordi jeg har lavet nogle aftaler med bokserne, og dem kan jeg ikke svigte. Hvad er det største, du egentlig har oplevet i dit liv inden for boksning? Når du sådan tænker tilbage på dit lange virke? Ja, det er sgu svært at sige. Du, der har været mange store oplevelser, det har der. Ikke? Det har der. Jeg blev stolt første gang, da vi fik en mand på Europa-ranglisten i sin tid. Det var den gamle Christian Christensen. Og sådan hen ad vejen, du ved ikke, så for mig der er det sporten, der tæller. Der er det ikke så meget penge. Jeg er den der lidt ærekære type, hvis en eller anden bliver noget, ikke, som det bliver jeg stolt og glad over. Jeg siger, okay, det har jeg været med til at bygge op. Hvad der sker nu? Det sker simpelthen, at de efter lægetjek, nu skal de vejes. Og det er til gram, så de skal være på skæld, så de passer. At de er ligesom en slags
eliminator match. Ja. Mr. Mock. Kan vi gå ringe? Det skal det. Det skal det. 75.275.2. Ikke, og i dag der er det sådan, at, at der er jo ikke noget live-tv mere. Ikke? Så TV3 for eksempel, ikke? Der skal du betale 199 om måneden for at se på boksning. Og det er der jo ikke ret mange mennesker, der vil gøre. Ikke? Og så viser de jo ikke, det er jo ikke dansk boksning, de viser. Det er jo alt muligt udenlandsk, som ikke har en danskers interesse. Så det, jeg tror på, at boksning har en fremtid igen. Og det er jo sådan set derfor, at jeg er vendt tilbage for at forsøge at skabe en ny æra i dansk professionel boksning.